Ja, kan du så. Søg på. Tak for udfordringen. Morten Tarsen Pedersen, din idiot. Det er røvhammel koldt, men jeg har lige brug for en opvasker, så det passer mig fint. Det næste, jeg godt vil nominere, det er Mona Pedersen, Kasper Botoft og Vene fra Aalborg. Til kraften og hygge af rørhuller. Skal man hoppe helt i? Det er allerede koldt. Skal man helt under? Ses, røvhuller! Det er sandssygt, mand. Nu er jeg fryser her, mand. Nå. Bare blive ved, Emil. Ja, ja. Hvad er det? Nå. Alle sammen. Det er godt, Martin. Teletoppes, det er altså fint. Ja, så tror jeg, vi har fået det. Lad os starte med. Stop. Vi er færdige. Se, vi lader stoppe. Eller det. Hold da kæft, mand. Har du overhovedet optaget det? Hvad siger du? Hvad står der hjælp, hvis ikke du har optaget det? Ja, jeg har optaget det hele. Jeg tror, hvor koldt det er, det er her, mit. Det er ikke sikkert. Det er inde i vand. Inde i vand, det er ikke så koldt, jeg tror. Hej, men så har vi. Jeg kan godt. Det er koldt. Uden foretråd, så jeg kan godt gå ind i vand. Vi skal kigge på den der. Men den var bedre, at jeg kommer tilbage, så gør det igen. Skal vi kigge en gang? Det er dejligt varmt at være op nu. Se her. Ja, lad os se. Det var to kameraer, så det blev det. Og den der klub, det er langt. Ja, det bliver fint, det der. Kan du spille den der? Nu. Du skal bare trykke der, ja. Du skal trykke stop.